Good morning, Vincent and family. Lige og jeg, vi tjekker ind fra stranden i Unavatuna. Vi sidder bare og aktiv her fra morgenen af. Klokken er 10 minutter i 1, og jeg skal lige have den første mojito. Yes! Kan I have en awesome dag. Og jeg har sagt til tjeneren, at han bare skal løbe pendulfart med mojitoer. Så lige så snart den her er tom, så kommer der en ny. Det er nummer 2 der. Nu. Oh, det er så risky at tage kameraet med i vandet. Alle bølgerne er totalt utilregnelige. Oh, det er så nice. Status pt på dagens strandtur her, den er, at det er alt for varmt. Nina og jeg, vi tager en tuk-tuk hjem tilbage til vores hotel, og så chiller vi ved poolen i stedet for ved vandet. Det er alt for madness det her. Det er 40 grader, og sandet er 200 grader. Vi er lige hoppet på en tuk-tuk for at komme hjem til poolen, hvor det forhåbentlig ikke er lige så varmt, som der er ved vandet. Vi er lige kommet tilbage til vores hotel, fordi det var alt for voldsomt nede ved vandet. Og jeg kunne godt tænke mig at dele en swimmepool-historie med jer, som Esben og jeg, vi var ude for en af de første gange, vi var på ferie i Frankrig. Esben og jeg, vi var i poolen, og vi havde sammen med vores far sådan svømmet rundt. Jeg kunne godt selv svømme, men Esben var ikke helt gammel nok til at svømme endnu. Og Esben han har svømmet op på skuldrene af min far, sådan, og han så svømmet rundt ude i poolen, fordi at, det var jo nice at gøre. Det der så sker, det er, at jeg får overbevist Esben om, at jeg jo selvfølgelig sagtens kan svømme med ham ud i vandet. Og der var, altså, der var ingen af os, der kunne bunde. Jeg tror, der var 2 eller 3 meter dybt på det tidspunkt, og jeg gik i 7. klasse, og han gik i 4. klasse. Så da vi kommer ud og svømme, jeg får sat af sådan her fra kanten af, og Esben han hænger på ryggen af mig. Det øjeblik, vi sætter af, der er vi bare ved at drukne. Og jeg prøver at holde os begge to op. Jeg kæmper. Esben han går fuldstændig i panik. Og da han så er gået i panik, der går jeg fuldstændig i panik. Og jeg får Esben af, som en god storebror jeg er jo. Jeg får ham af, og så prøver jeg sådan lige at orientere mig, sådan at komme op og få noget luft. Og så svømmer jeg over efter Esben, og får fat i Esben i går. Esben han er bare under vandet. Jeg tænker bare, nej. Og jeg kommer over, jeg prøver bare at holde ham op. Så jeg svømmer sådan, hvor jeg holder rundt om Esben, så svømmer bare op af for at holde ham op. Og jeg er bare under vandet, så lige pludselig, der kommer der bare en sådan kæmpe stor arm ned i vandet. Og så bare holder mig op, og så får Esben op bagefter. Og hvad skete der så? Så hylede vi som små bitches, fordi vi var ved at drukne. Puh, er der nogen af jer, der nogensinde har haft sådan en eller anden sådan scary svømmehistorie? Fordi dengang der, det var både mig og Esben, der var ved at dø der. Damn! Her på det sted, vi bor, der er de ved at bygge en ekstra bygning, hvor der både skal være restaurant og flere rum, som de kan lege ud. Og vi står nu lige nu op på taget. Vi har bare fået at vide, at vi bare måtte gå herop, hvis vi vil lave et eller andet videohop og sådan noget der. Det var ingen problem. Men det er sgu da ret nice view, man har. Og det bevidner også et eller andet om, at vi altså virkelig bor i junglen. Hvis I ser banen, Nina. Altså, der er bare palmer her. Måske 100 meter den vej, der er helt tæt jungle. Før da vi lå nede ved poolen, der kunne bare se aberne, de sprang fra træ til træ. Men åbenbart så fyrer de en masse høje skud af for at få aberne væk, fordi de hopper på tagene og ødelægger tagene. Ja. Så aben er åbenbart et skadedyr, men de er altså også lidt crazy, når de går amok, de aber der. Oh, vi er lige kommet op af poolen, og nu skal vi ned og købe mad. Oh, det er dejligt. Vi er lige kommet til det sted, hvor vi skal hen for vores takeaway, og der er bare så meget awesome mad her. Det er jo bare sådan, man laver narnbrød. Eller narnbrød, tror jeg, hvis nærmere det hedder. Mens Nina hun står og kigger på, maden bliver lavet, så sidder jeg herude foran restaurant og kigger på trafikken. Og
det er mærkeligt. Jeg bliver sådan helt hypnotiseret af at sidde og kigge på alle de køretøjer, der bare fiser frem og tilbage, samtidig med at vandet det bare bruser ind over land. Det er virkelig godt nok smukt. Vi er lige kommet tilbage med vores takeaway her, og vi sidder for et eller andet kylling, og vi får naanbrød, vi får ris med cashew, sovs, et eller andet. Det er bare Indian food, det allerbedst. Vi svinger lidt imellem vestlig mad og indisk mad, men vi har simpelthen fået så meget lækker indisk mad, at nogle gange så bliver man nødt til at gå over til the dark side. Eller the white side, hedder det vel egentlig. Det kan godt kalde det. Det lidt ja, tak. Og nu skal vi bare sidde og hygge spise her, og måske lige have en lille øl lidt senere. Det bliver ikke meget bedre. This could be the start of something new. Maybe I could brighten up your days, filled with skies so blue. When a cold night, I'll make the soul shine bright through your body with the brand new feeling, so hold tight. And honestly, I thought that I was passing through that night that I met you at the party. Got your math, didn't regard it as something that I tried to pursue. But life is funny that way. I guess it's good times for a change, cause